Hej, velkommen til en ny... Fuck, det er lidt fucked. Hej, velkommen til en ny video. I dag, der gør jeg rent på min skole. Så undskyld, hvis der er sådan en lyd i baggrunden. Jeg synes bare, jeg skal vise dig rundt i mit klasselokale. Er det her stykke af den? Og det er min papfar. Gør det der. Brugerne, de skal sikkert også køre flasken ind. Nå, jo. Og ja, så er der herude. Min mor. Min mor. Så er der min garderobe. Det her det er nogle af de ting, dem for min klasse har lavet. Ja. Nu skal vi vist bare vaske bord. Fuck det. Skal de vaskes? Det tror jeg. Tror du ikke, bordene skal vaskes også? Ja. Det har vi nu gjort. Ja, okay. Yes. Hvad? Men jeg vil bare gerne vise jer mit... Jeg kan fucking leve der, hvor der er ro. Jeg vil bare gerne lige vise jer rundt i min klasse og... Bare lige... Og det skal jeg kun 2 gange om året. Ikke fordi det er specielt stort. Fuck live. Jeg er i hvert fald glad for, at jeg har fået 15 abonneret. Det lyder godt nok ikke så meget, men for mig er det. Jeg er glad for, at I har liket og sådan noget. Husk at abonnere og like på den her video. Eller ikke på det. Fuck, det er lidt fucked. Det har vi gjort. Det gjorde vi, inden vi fik fri i sidste time. Det er ikke pligter. Det er ikke pligter. Det er bare lige min mor, der har spurgt mig om. Fucking... Ja, det gør de godt, tror jeg. Ja. Se. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Jan, jeg ved ikke, hvordan WC-rens ser ud. Det ved jeg så ikke helt, hvordan det ser ud. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Okay, så skal vi lige igennem 3. Så går vi bare udenom. Tjek. Hvad er det mig? Det der. Nogle her. WC-rens. WC-rens Pro. Det er WC-rens Pro, så jeg tager det bare. Skal der WC-rens Pro. Så må du udskrift her. Okay, jeg har jo sparet 4 minutter. Fuck det, jeg synes det går langsomt. Det gør også være lige meget. Så er vi tilbage til mit klasselokale. Det her skulle jeg give til min mor. Jeg har fundet noget, der hedder WC-rens Pro. Ja, lige præcis. Altså WC-rens Pro. Tusind tak. Det var så flot. Ja. Så lige vise hvordan. Skal vi bare prøve at undervise nøgne. Min klasselokale. Husk at like, har jeg ikke allerede sagt det engang. Husk at like og abonnere. Ses, I må have det godt. Lige til det 15 minutter er gået. Ses, og husk at like Jacob Hemming Madsen.